Ja. Nej, jeg tager billeder af din mor, men altså, jamen, så... du kan også tage billeder. Yeah. Far, hvorfor vil du tage billedet af min mor? Se, hvad du er, like, the hele mand. Ej, hvor er det en fuck, det er klamt, det her, mand. Bare klamt. Ej, filmer du? Ja. Nej. Ikke sidder der. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Det er så ikke fedt af mig, mand.